Ja. Vi sang om, at Gud er god, og det er noget af det, jeg vil tale om i dag. Om Guds godhed, om at Gud han er god, og lad os bare slå det fast. Gud han er god. Det kan være, du har fået et andet billede, fordi du har måske været et andet sted, hvor man har haft en anden oplevelse af Jesus, eller en anden oplevelse af Gud. Men Gud han er god. Læs i Bibelen, så vil du opleve hvordan. Se på Jesus, så vil du opleve hvordan. Og vi skal se på Guds godhed i dag ud fra Bibelen, og vi skal prøve at se, hvordan man kan få fat i det og få det ind i sin hverdag. Og vi vil starte på med at se på, hvad er evangeliet? Evangeliet det er jo ikke alene de første 4 kapitler i det nye testamente. Matthæus, Markus, Lukas og Johannes. Altså de 4 evangelier. Det er ikke alene det. Men evangeliet er også i det gamle testamente, lige så vel som det er i det nye. Det står blandt andet i Apostlenes Gerninger 10:43, der står, om ham vidner alle profeterne, at enhver som tror på ham, skal få syndsforladelse ved hans navn. Så allerede lang tid før Jesus blev født, der vidste de godt, hvad der ville komme. Så evangeliet er også beskrevet i det gamle testamente. Evangeliet det er helt grundlæggende beretning om Jesus. Det er fundament i det nye testamente. Og det åbner faktisk døren til hele testamentet her. Hele armen. Og samtidig så er det måske også noget af det, der er mest misforstået. Fordi det er også noget af det, vi vil kigge lidt på i dag. Paulus han taler om, at der prædikes et andet evangelie. Så det må han så også kunne lade sig gøre, når han siger det sådan. Og det skriver han om blandt andet i 2. Korintherbrev 11. Der står der, I finder jo kønt i, at der kommer nogen og prædiker en anden Jesus, end ham vi prædikede. Og de får en anden ånd, end den I fik, og et andet evangelium, end det I tog imod. Og der er mange steder i dag, hvor man mixer Gamle og Nye Testamente. Og jeg tror blandt andet, det er det, Paulus taler om her. Og mixer man det gamle med det nye, så er det jo pludselig slet ikke noget evangelie. Og vi lever jo i den nye pagt. Vi lever efter den nye aftale med Gud. Og det handler om noget. Hvor er noget? Og jeg siger jo ikke noget navn på det. Vi havde for nogle år siden besøg af en evangelist. Han var faktisk 2 gange. Den første gang, så tænkte jeg, hold da op, det er godt det her. Han prædikede jo evangeliet, og mennesker blev frelst og blev opmuntret. Og anden gang han kom, der sad jeg hele tiden og tænkte på, hvor er nåden blevet af? Hvor er kærligheden blevet af? Vi lever jo ikke i det gamle testamente mere. Vi lever i det nye. Og vi har så heller ikke inviteret om siden. Fordi det er ikke det, vi vil give videre. Vi tror, at Gud han er god. Og han er fantastisk, og han er fyldt med noget. Paulus han skrev Romerbrevet blandt andet i det nye testamente her. Og han forklarer, og her forklarer han evangeliet og gør det egentlig så enkelt, så man ligefrem skal have nogen til at forvirre det faktisk, for at det kan, hvis man skal se det anderledes. Fordi hvis man går hen til grundstammen, så læs om Jesus. Se på Jesus. Så ved du egentlig godt, at Gud han er god. Jesus gik ikke rundt og sagde en masse ting til folk, om hvad de ikke måtte og hvad de skulle. Han gik rundt og helbredte dem og fortalte dem, hvor fantastiske det var, og hjælpe dem til at komme op på sporet igen. Og det er den Jesus, vi tror på. Jeg ved også, at der er flere her, og det er jo det er derfor, jeg tror, at Gud han ønsker, at vi skal have lidt frem i det. Der har oplevet, hvordan at være i andre kristne sammenhænge, hvor man er blevet udnyttet og bundet og forført med Guds ord. Og det er jo netop det andet evangelie, som Paulus kalder det. Nådens evangelie. Det løser mennesker, og det giver dem ikke nye bånd. Paulus startede faktisk i Romerbrevet sådan her. Så siger han, jeg skammer mig ikke ved evangeliet. Det er Guds kraft til frelse for enhver som tror. Og så står der både for jøde først og græker. Og det vil sige altså for alle mennesker. Men lad os lige se, hvad det egentlig evangeliet betyder. Det betyder nemlig de gode nyheder. Det betyder ikke, at jeg kommer og fortæller dig en hel masse dårlige ting. Det betyder de gode nyheder. Så evangeliet, eller det der gennemgående i hele Bibelen, det er, at du skal have gode nyheder. Og faktisk så er det endnu bedre, fordi i originalteksten, hvis man går ind i det græske, så er det endnu bedre. For der står nyheder, som næsten er for gode til at være sande. Det er da fantastisk. Så må man gerne juble, ikke? Nyheder, der for næsten er for gode til at være sande. Så kan det da ikke blive bedre. Og det er det, vi holder fast i. Det er sådan, vi ser Jesus. Jeg siger tit, at vi har en figur et eller andet sted. Men han står derovre. Og det er ikke, fordi vi afbuder og billeder og sådan noget. Men prøv at tænke på Jesus. Sådan er Jesus altid. Han står altid med en åben favn og siger, kom her. Han elsker dig, og han er for dig. Nyheder, som næsten er for gode til at være sande. Det er noget, der er så fantastisk, så overvældende. Og Paulus siger, jeg skammer mig ikke ved at sige det, fordi det er sandt. De her gode nyheder er Guds kraft til frelse. For enhver, som jeg sagde før. For enhver. Der er ikke nogen, der udelukker. Det er ikke en lille klub. Det er for enhver, som vil tage imod det.
Alle, der tager imod det, tror. Evangeliet, det er Guds kraft. Det er den kraft, som er langt større, end noget vi overhovedet kan præstere. Og det handler om noget. Det er evangeliet om noget. Det er ikke om evangeliet om dom. Og det er det, der er udfordringen. At hvis det er Guds ord, der forkyndes, men i et mix af Gamle og Nye Testamente, vi lever i det nye. Det er så vigtigt, når man lytter til noget. Man kan også høre på så mange ting på nettet. Det er så vigtigt at ligesom sige, hvad er det, de prøver på at sige her? Blander de noget, som slet ikke burde blandes? Vi lever i den nye pagt i det nye testamente, og ikke delvist i det gamle. Og det kan være svært at gennemskue. Det er jo fra Bibelen. Det lyder så rigtigt. Men Paulus siger i Galaterbrevet, jeg undrer mig over, Galaterne 1:6, at I så hastigt, at jeg vendte bort fra ham, som kaldte jer ved Kristi nåde, til et andet evangelie, som slet ikke er et evangelie. Det er bare nogen, som forvirrer jer og søger at forvrænge Kristi evangelium. Det vil vi ikke have fat i, vel? Vi vil have fat i det, som Jesus har tænkt for os. Vi vil ikke have sådan en delvis pakke. Vi vil have fat i hele pakken. Den fantastiske tilgivelse af noget, der er i ham. Og Paulus taler netop om, at om evangeliet er noget, som om det er et af det samme. Så når vi forener nogle af de skrifter, jeg har nævnt her, fra Romerne, Galaterne og Apostlenes gerninger, så ser vi, at når vi har taget imod Jesus og begynder at modtage, forstå og leve evangeliet som Guds nåde, så vil det forløse Guds kraft ind i vores liv. Noget, det er ufortjent favør. Noget er, at den anden har taget min straf, det vil sige mine fejl og mine synder, på sig, så jeg kan gå fri. Fuldstændig skyldfri. Vasket ren af Jesu blod. Du står foran faderen Gud, og han siger dig om Jesus. Renset, ren, syndfri, skyldfri, og bare velkommen hjem, mit barn. Noget betyder også, at det budskab, evangeliet giver os, og som Paulus beskriver, der er ikke nogen, der kan lægge noget til, og der er ikke nogen, der kan trække noget fra. Vi er givet noget. Vi er givet favør. Vi er givet et nyt liv. Det er en gave. Og gaver, det ved jeg jo sige, når det er god til at tage imod gaver. Gaver, dem lægger man jo ikke bare væk. Dem tager man imod, og så pakker man dem op. Og så, inden man pakker op, så er man nok spændt og forventningsfyldt. Det er det, jeg sådan oplever, når man giver gaver. Det er godt at give gaver, men det er også godt at se folk få gaver. Det er godt at give sådan en forventningsfuld spænding. Især små børn, ikke? Så jeg tænkte, Jesus har givet dig en gave, og den er fantastisk. Så bare forvent noget godt. Vær i forventning til det, vær i spænding til det. Og så tag imod den, og begynd at pakke den ud. Så står der i Romerne 1:17. For i det, altså i evangeliet, der åbenbares Guds retfærdighed af tro til tro, som der står skrevet. Den retfærdige skal leve af tro. Og den retfærdige, det er jo dem, der har taget imod Jesus. For de kan stille sig frem foran Gud. Det kan du ikke uden at tage imod Jesus, men det kan du stille lige frem foran Gud, foran hans trone og sige, her er jeg, min far. Så det er at være retfærdig, det er at have taget imod Jesus, så er du retfærdiggjort. Det er ikke åbenbart fra lov til lov, det vil sige ting, man skal gøre og overholde, eller fra gode gerninger til gode gerninger. Det er åbenbart af tro til tro. Udelukkende handler det om tro. Synd og fejltrin og tåbeligheder, det kommer ikke til at gøre, at vi mister Guds kraft til frelse i vores liv. Men hvis vi stoler på vores egne gerninger, så er der ikke brug for noget. Så er der ikke brug for det, Jesus han har gjort, det offer, han har gjort. Så kan vi jo selv. Hvordan bliver vi så frelst? Ved at opføre os godt og gøre gode ting, smile og se glade ud. Læse i Bibelen 3 timer om dagen og gå i kirke. Er det så, vi bliver frelst? Det er godt, I siger nej. Nej vel? Alt sammen er gode og nødvendige livsingredienser. Men der er kun én ting, der kan frelse os. At vi tror på Jesus som Guds søn og vejen til vores himmelske far. At han er død, han er opstanden, og nu er han ved faderens højre hånd. Det er det, der frelser os. Ikke gerninger. Vi kan intet gøre for at blive frelst, udover at sige, ja tak, det vil jeg gerne have. Udover at sige Jesus. Det står i Efeserbrevet 2:8 blandt andet. For er den noget, at I frelst ved tro, det skyldes ikke jer selv, gaven af Guds. Værsgo. Er noget, at vi frelst ved tro. Og hvad er frelse? Det er faktisk en frisk start. Det er en ny begyndelse. Det er evigt liv. Du bliver en ny skabning. Du kommer til at ligne Gud, din far. Men hertil kommer også, at frelse er i enhver situation af livet, for der er flere betydninger af ordet frelse. Det er frelse fra sygdom, det er fra forkastelse, fra afhængighed, fra frygt, hissighed, vrede. Hvad ved jeg? Det er Guds kraft til at leve et nyt liv sammen med ham. Guds kraft til at blive fri af. En af de ting, som også er snedet sig ind i nogle af de ting, som jeg vil kalde et falsk evangelie, som Paulus nævner her, det er, at mennesker de leger helligånd.
Og det er man altså ikke flere af. Der er kun én Helligånd. Det vil sige, at de tror, de skal overbevise hinanden om fejl, hvad man må og hvad man ikke må, og mere af den skuffe der. Og hvad fører det til? Det fører til fordømmelse. Og det fører til, at hver gang jeg møder dig, så tænker jeg, nu skal jeg passe godt på at opføre ordentligt. At jeg ikke gør noget forkert, mens du er der. Og så fører det til, at du får fokus på synd og fejl og alle de dårlige ting. Og det er ikke derfor, vi er her i dag, vel? Nej. Det er ikke for, at vi er dunke i hovedet, hvor du har hjem. Jeg er elendige sønder, nu er jeg dummer igen. Det er ikke derfor, vi går igennem. Men hvad siger Bibelen? Den siger, se på Jesus. Det er det, vi er samlet om. Og det er som med så meget andet, at man kan fortælle mennesker om Jesus på mange måder. Man kan evangelisere på mange måder, eller hvad man nu vil kalde det. Og jeg har oplevet mennesker, og der ligger også noget klip på YouTube, som tror, de skal gøre det som Johannes Døberen. Han stod i ørkenen, og så råbte han, elendige sønder, omvendt jer, ellers ender I i helvede. Og det tror jeg ikke, det er den måde, vi skal gøre det på. Jeg tror ikke, det er den måde, mennesker de bliver overbevist. Er det løgn, det de siger? Det er det sådan set ikke, men der er langt mere i det, end det de siger. For der står nemlig i Bibelen, at tro, det virker kun i kærlighed. Og det er ikke kærlighed, at vi skal stå og råbe til dig ved alle de fejl, jeg begynder at tvære ud. I til gengæld så her er der en anden mand, som vi både har været til møde med, men som vi også, man kan gå ind og finde på YouTube, og det vi opfordrer til at snakke engelsk. Men prøv at gå ind og se, hvordan han ønsker at have vidner om Jesus. Det er Todd White, hedder han. Han elsker mennesker ind i Guds rige. Han bringer Guds kærlighed og mirakelkraft til dem, han møder på sin vej. Og det er lige meget, hvor han kommer ind. Han rejser rigtig meget, og vi har set så mange, og også hørt ham og vidnesbyrd om det, hvordan at lige hvor han kommer ind. Han har altid tid til at vise Guds kærlighed. Og når man gør det, så møder mennesker Jesus. Gud, han elsker dem, og han fordømmer dem ikke. Og så er der to ting her, som I skal lige høre godt efter, fordi det ligger lidt tæt på hinanden, for der står, men forskellen med at sige, den er, jeg er ikke en synder frelst ved noget. Jeg var en synder frelst ved noget. Det er slut. Du er ikke en synder mere. Du var en synder, men du er frelst ved noget, så nu er du fri. Og det er så vigtigt. Det lyder som om, det ligger så tæt på hinanden, men der er midt imellem det. Fordi jeg er fri. Frelst ved noget, og Jesus han er i mig. Og jeg lever nu i Guds kraft og ledelse, og han frelser mig i hver situation. Han giver mig kraft til at stå imod de ting, som på min vej er udfordringer og fristelser. Og han gør det umuligt muligt. Det er ham, der gør mig til en overvinder. Han har faktisk givet mig sin egen Helligånd til at vise mig og til at overbevise mig om de ting, jeg vil have godt at ændre i mit liv. De ting, som skal udvikles, og de ting, som skal afvikles. Det sker i samarbejde med Helligånden og Guds ord. Der står i Romerne 2:4, vi er stadig i Romerbrevet, at Guds godhed, det vil føre dig til omvendelse. Det er Guds godhed, der forandrer os. Det er hans ønske om at gøre godt for dig, der får dig til at bare længes efter at gøre det, han minder dig om. I en anden oversættelse står der, Guds godhed vil få en mand til at skifte mening, og det er jo lige netop det. Han er så god, så vi bare tænker, det bliver vi simpelthen nødt til at rette efter det der. Vi er nødt til at give gensvar på det. Han elsker os så meget. Han vil parat til at give det dyrebareste for os. Og i den pagt, han har lavet til og med os, der er også hans kraft til at fuldføre løbet. Det er hans velsignelse, som gør ørkenen levende. Eller gør os levende ind i. Kan give os nyt liv ind i. Det er hans godhed. Så vi kan ikke andet, så vil jeg i hvert fald sige det, men jeg kan ikke andet end at give gensvar på det. Den fantastiske kan jeg sige, jamen det kan godt være, at der er nogle ting, jeg bliver nødt til at ændre, men jeg gør det så gerne, fordi jeg elsker dig så meget, og jeg tager imod din kærlighed. Og det er jo så Guds godhed mod mig. Det er Guds godhed mod mig, så mennesker de kan se det. Men det er også Guds godhed gennem mig, sådan så jeg kan gå rundt, ligesom Todd White, og mennesker bare se Jesus i det, jeg gør. Igen, hvis det var min opgave at komme omkring og fortælle folk, hvor dårligt de lever deres liv, hvor mange vil så have lyst til at lære Jesus at kende. Men hvis de ser, hvilken kærlighed, frihed, glæde jeg har, når jeg lever mit liv sammen med ham, ser hans velsignelse og godhed mod mig, og gennem mig, så bliver det ligesom Bibelen siger, så bliver det et Kristusbrev. Så bliver jeg et Kristusbrev, et brev skrevet af Helligånden, eller en vægtduft, som Bibelen også kalder det. Og så er det ligesom den første kirke, apostlenes gerninger, at Guds folk havde hele folkets yndest. Mennesker så deres indbyrdes. De levede simpelthen sådan, så det var tydeligt, ikke ved deres ord, men ved deres gerninger, at der var sådan en kærlighed mellem de kristne. At folk værdsatte dem, de kaldte dem ligefrem små Jesuser.
Måske ikke lige med det ord, men altså, det var det, der var betydningen. Og hvad var resultatet? Det var, at der var mennesker dagligt, der mødte Jesus. Og hvorfor vende lige tilbage til det her med, hvem det er, der overbeviser, så står det i Johannes 16. Der står tekstmanden, og det er Helligånden. Og så står der nogle andre ting, så står der, at han skal overbevise verden om synd, om retfærdighed og om dom. Og det er en af de ting, som jeg oplever, hvordan Gud han bare næsten fra starten af, da jeg tog imod Jesus, han blev ved med at minde mig om, at det er Helligånden, der overbeviser, og ikke nogen andre. Der er mange mennesker, der gerne vil fortælle igennem tiden, hvad jeg skulle gøre og ikke skulle gøre. Og jeg har heldigvis flere hårde på brystet til at tænke, at jeg er så ligeglad, fordi det er Helligånden, der skal fortælle mig, hvad jeg gør forkert. Ikke fordi jeg ikke vil lytte til mennesker, men det er jo Helligånden, der dybest set får mig til at gøre, eller til mig til at ændre min måde at leve på. Det er altså ikke, fordi du kommer og siger til mig, at jeg ser dum ud, eller jeg går med det forkerte tøj, eller hvad jeg nu gør. Men kommer hen og siger, at det kunne være, at du skulle tage en blå polo på, i stedet for, det er noget pjat, men det har vi kommer og sige det. Så vil jeg gøre det, så ved jeg, at det vil være rigtigt både for mig og for jer. Vi skal ikke overbevise hinanden. Vi skal undervise i Guds ord. Vi skal lade os undervise. Men det er ikke vores job at overbevise. Det er Helligåndens. Og vi holder fast i det med Guds godhed, der fører til omvendelse. Det er fantastisk. Han elsker mig så meget, at han gav sin søn, for at jeg og alle mennesker ikke skal gå fortabt med evigt liv. Det er Johannes 3,16. Det er evangeliet skrevet i den korte udgave, men det lige zoomer ned til Johannes 3,16. De således elskede Gud i verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som vil tage imod ham, skal have evigt liv. Amen. Amen. Det er Guds udstrakte hånd. Det er hans egen hånd, der rækker ud mod dig. Men at blive tilgivet og blive frelst, som man kalder det, så man kan leve i evigheden, som man, det er jo bare begyndelsen. Fordi det betyder også, at vi kan leve i en tæt relation sammen med Jesus. Fordi mange mennesker, når de snakker, så snakker de om religion. Men vi har ikke en religion. Vi har en relation. Vi kender Jesus. Vi lever sammen med Jesus. Han er ikke død og var her engang. Han er her nu ved sin ånd. Så det er sådan, når jeg snakker om Jesus, så snakker jeg om min ven. Jeg kender ham. Jeg lever sammen med ham. Det er en relation. Det er ikke en religion. Og den genoprettes den dag, du siger netop Jesus. Når enhver så påkalder hans navn. Og når vi har gjort det, så er det jo en vandring, som starter, hvor vi altid har en, som er med os, og en, som er for os. Han kender os. Det gør det sikkert. Jeg kender jer jo alle sammen sådan fuldt ud. Men han kender dig. Han har faktisk kendt dig fra før, han skabte verden. Så han kender dig godt. Du kan ikke sidde og gemme dig fra ham. Han kender dig godt. Så vær bare ærlig over for ham. Og han har en fantastisk plan for dit liv. Det her, det er en kærlighedsrelation. Og det er det billede, vi skal have ud. Han er god, han er kærlighed, og det er sådan, han ser på dig. Ikke med nogen andre øjne. Jeg har tit oplevet, at når mennesker er nye i troen, og endda før, så gør Gud opmærksom på sig selv. Ved at vise, hvem han er. Hvad han har lovet og er i stand til at gøre, og at han vil stå ved sin ord. Jeg har set en nye troen modtage mirakler så nemt. Set omstændigheder forandre sig på en nat. Set folk, som har bedt om det næste dag, så er der bare været en lejlighed, som de har bedt om, eller økonomiske mirakler, forvørre, nærmest hvor det kommer ned fra himlen. Gud, han ønsker virkelig at åbenbare sin godhed, så man kan se og få øje på ham. Så hvis så bliver hans børn og vokser i troen, så foregår alt stadigvæk af en uforbeholden noget. Vi kan ikke tage det selv, vi kan ikke gøre det selv. Vores far, han giver os, så både vi og han kan glæde sig. Han glæder sig sammen med os. Det står blandt andet i 1. Timotheus 6. Gud som rigeligt skænker os alt, hvad vi behøver. Og det gør han bare for, at vi kan glæde os. Hvis man går ind i det dybere i det teksten. Han gør det bare, fordi han ønsker, at du skal have det godt. Samtidig så ønsker han også, at vi skal lære at navigere i hans rige, som er kommet af deres i Jesus. Og her foregår alt ved tro. Eller sagt på en anden måde, tro er betalingsmidlet i Guds rige. Når vi tager imod ham, så starter trosrejsen, som er afhængigt af overgivelse og prioriteter, om vi får det rette næring osv., så styrkes troen hurtigt, eller langsomt, eller måske slet ikke. Troen, den kommer af det, der høres. Sammen med Helligånden, når vi hører Guds ord, tænker det, vi taler det, vi handler på det, så styrkes vores tro. Og det her alt, Gud har lovet på grund af sin godhed og sin velsignelse, han lovet os, det her alt er tilgængeligt og kan modtages ved tro. Alle de løfter, som er her i testamentet, det er testamentet, som er givet til dig. Vi ved godt, hvad testamentet er. Vi skal ikke til en advokat, og vi har en rig slægtning, der er død, så ved vi godt, hvad testamentet er. Men det her det er altså også et testamente. Den her far, han er bare meget rigere end alle andre på den her jord.
Alt Gud har lovet på grund af sin godhed er tilgængeligt og kan modtages ved tro. For ikke så længe siden, der talte jeg om tungens magt. Den her lille tunge her, der sammenlignes med et roer, ligesom roret på et stort skib, der styrer vores liv i retning af det, vi taler. Tungen, det er faktisk et guddommeligt eller et åndeligt redskab. Med tungen forløser vi det, vi tror på. Jeg troede, siger Bibelen i 2. Korinther 4. Derfor talte jeg. Jeg troede, derfor talte jeg. Med tungen så vi del i det, Gud har lovet. Det er ligesom bestikket, der får os til at kunne spise mad. Hvad er din forventning hver dag, når du står op? Halleluja, Gud er god, og jeg kommer til at opleve det i dag. Det bliver en god dag, mig og Jesus. Kong David i det gamle testamente i salme 27:13 siger sådan her: men jeg stoler på, og jeg tror på, at jeg skal se Herrens godhed i de levendes land. Han regnede bare med det, han forventede det, han kendte Gud, og derfor så vidste han bare, at det var det, der var tilgængeligt af Gud, og at det var muligt for ham. Og jeg har allerede nævnt det, men jeg vil lige repetere det her til sidst. Vi må tro, og vi må være parat til at modtage. David han troede, for han vidste godt Guds godhed, det var en mulighed. Så for at blive helbredt, hvis du har brug for at blive helbredt i dag, så må du sige, står det i Bibelen? Står det i testamentet? Ja, det gør det. Så er det til mig. Så er det en mulighed. Så jeg rækker ud og siger, Gud, jeg takker dig, fordi at ved dine sår, Jesus, er jeg helbredt. For eksempel. Han troede, og derfor så vidste han kunne tage det. Så jeg må tro det for at kunne tage det. Jeg må se det for at kunne modtage det. Hvad gjorde David mere? Han sagde det. Det står der faktisk også her. At jeg skal se Herrens godhed i livet. Det her det er en salme, der er så. Han sagt det måske endda. Men det er en salme, han har talt ud. Han har sagt det. Jeg stoler på, at jeg skal se Herrens godhed i de levendes land. Han måtte bruge sin mund. Han åbnede sin mund og sagde det. Jeg tror på, at det Gud har sagt, det er sådan det er. At jeg skal komme til at opleve det, mens jeg lever her på jorden. Men jeg kommer ikke til at opleve Gud, sådan, så bare fordi det dropper ned. Nu ser jeg godt, når man er ny tro, så oplever mange bønnesvar. Men ellers, normalt jeg siger, så er det ikke sådan en Gud, eller vil sige, det falder ikke bare så ned fra himlen. Men Gud han har givet os nogle redskaber til at virke i hans rige. Vi må først se det. Vi må tage det til os. Vi må tænke på det. Vi må begynde at tale det. Vi må begynde at handle på det. Og så må vi se, hvordan det manifesteres. Det er en forventning. Men nu vi beder om lidt, og i morgen du vågner, og der ikke er sket noget, hvad siger du så? Det virker ikke. Hvis jeg var der, så ville jeg ikke sige noget. Fordi så er du lige annulleret det, vi har skulle bede om jo. Vi må i tålmodighed vente på det. Det er ligesom en bonde, der sår sine korn på marken. Han høster ikke dagen efter. Nogle gange så går der lidt tid før, at afgrøderne, det gør der tit med afgrøder jo, at det varer noget tid før det kommer op. Nogle gange så er det også sådan med en bøn, der går i gang. Vi må have tålmodighed. Vi må ligesom vente, ligesom bunden, og så se, hvornår høsten den kommer og være parat til at tage fat i. Jeg tror, jeg vil sige Herrens godhed. Ja, men du ved, hvad der sker i verden. Det er så forfærdeligt. Der er krig og vold, og der er krise. Jeg vil sige Herrens godhed. Jeg har brug for at se det. Men det er ikke det, der forløser det. Det er ikke det, der forløser Herrens godhed. Gud giver ikke på grund af behov. Der er masser af behov i verden, det ved vi også godt. Han giver til sine børn, fordi han elsker dem, og fordi han har noget at sørge for dem. Og der står, at du får fat i dem ved at tro og ved at tale. Jeg modtager Herrens godhed i Jesu navn. Og det handler ikke om, at Gud kan gøre en gang i fremtiden. For Jesus han sagde på korset, det er fuldbragt. Det er gjort tilgængeligt. Og noget gjorde dig til, at du vil tro, vil tage det, som er tilgængeligt. Jeg modtager helbredelse. Jeg modtager det job, jeg har brug for. Jeg modtager fred, nye visioner. Det er noget, der har gjort det muligt i Jesus. I frelseren. Kristus, det betyder frelseren. Det er tid til at tage det Gud af kærlighed og godhed har givet os. Det er fuldbragt. Jeg tager det i besiddelse i Jesu navn. Og så lad os få gæren ud af surdejen, eller ud af dejen. Den gær, som kan gennemsyre det hele. Men læren om, at vi skal præstere. At vi skal overbevise hinanden om, hvad vi gør forkert. Lad os få den gær ud af dejen, så den ikke smitter de andre. Og lad os tage imod den vidunderlige frihed, som er i Jesus. Glæde os ved noget. Det er alene, fordi Gud elsker dig, fordi han er god. Det gør os i stand til at komme ud til og leve det, som Jesus sagde, der er fuldt. Skal vi tage imod det? Ikke fordømt. Ikke løftet pegefinger. Men da Helligånden kommer. Da Helligånden får plads. Jeg har fået lov til at tale til dig. Det er det, der virker.
Jeg ved ikke, om I har oplevet det, men jeg har set steder, hvor man har. Så længe pastoren var i huset, så opførte drengene sig ordentligt. Og når pastoren var ude af huset, så er det, hvad man siger, så leger musen på bordet, man skal have den ude, eller hvad det hedder, ikke også? Det er jo ikke det slags omvendelse, vi snakker om. Det vi snakker om, det er det, hvor vi er sammen med Jesus, fordi vi elsker hinanden. Så er der bare nogle ting, der er bedre for os, så derfor så er det jo lidt op på finder. Det er det, vi snakker om. Amen. Amen.